fly. Har du mere stemme tilbage her efter kampen? Ja, det har jeg. Det har du? Ja. Fordi jeg synes jo, du har brugt den rigtig flittigt her i 60 minutter. Er du altid så aktiv? Ja, det er i hvert fald meget svært ikke at have lyd på. Ja. Jeg bruger det i hvert fald rigtig meget, når jeg spiller. Og du er også utrolig bevægelig. Du er ude af feltet, du er ude på banen. Er det også det sædvanlige på den led? Ja, det er noget, jeg har trænet og gå mere op og sådan for at gøre spillet lidt mere sådan. Ja, men på trods af det, så må de jo se jer slået 2-0 i dag. Hvordan ser du sådan lige kampen kort? Jeg ser det som en god kamp. Vi spiller med nogle gode modstandere. Så det er klart, at man kan se, at alle går til fodbold. Og det er en spændende kamp, synes jeg. Og vi mangler lige den der vilje til, at vi vil gerne det her. Vi vil gerne vinde kampen. Men det får vi så i anden halvleg, men uden held. Ja. Nu blev tredje runde så endestationen i år. Bording Skole gik hele vejen i 2014. Hvad så næste år? Der vinder vi. Der går vi hele vejen. Godt. Tak skal du have.